så er det klart, at i forhold til landbrugsområdet, der har vi en udfordring. Den eneste måde at gøre det på, det er jo dybest set at skyde køerne, og det ønsker jeg ikke. Man kan sige, at på el og energi, der kan vi lave en vindmølle. Mm. På transport, der har vi en elbil. Men på landbrug, der mangler vi jo vigtigt. Skal vi forstå det sådan, at vi vender tilbage? Den eneste måde at gøre det på, det er jo dybest set at skyde køerne. Mange tror, at landbruget ikke kan levere klimaløsninger. Det vi spiser, og dermed også landbruget, er en del af klimaløsningen. Når vi ellers bare gør det rigtigt. Vi kan plante træer i vores grisemarker. Det gavner dyrevelfærden. Skygge om sommeren. Træerne spiser kvælstof og fosfor, og de binder også en masse CO2. Som mælkeproducent kan vi lade vores køer blive ældre. Når vores køer bliver ældre, skal vi over tid bruge færre dyr for at producere det samme mælk. Vi kan skabe klimavenlig energi på biogas igennem en lang række af vores affaldsprodukter, som er både til gavn for samfundet, for landmanden og for klimaet. Som planteavler kan vi også binde en masse kulstof og CO2 til jorden med græs og med masser af efterafgrøder. Landmændene de kan tage lavbundsjorder ligesom her ud af dyrkningen og på den måde binde rigtig meget CO2 ned i jorden. Som virksomhed kan vi hjælpe vores landmænd med at lave klimahandlingsplaner, klimaregnskaber. Vi gør det internt på virksomheden, så vi får et totalt billede fra jord til bord, så vi gør tingene endnu bedre. Vi har øget forarbejdningsgraden, vi har minimeret spildet, og vi har stor fokus på indkøb til kantinen. Der har vi stor fokus på at øge andelen af vegetabiler og dermed mindske andelen af kød. Ja, der er klimaløsninger i landbruget. Og fælles for dem alle, det er, at det er klimaløsninger, som vi kan handle på nu. Og det skal vi. Kig ind på Økologisk Landsforenings hjemmeside og se, hvordan Danmark kan komme helt i front med klimaomstillingen i landbruget.